Vinteren er og bliver min yndlingssæson, når det kommer til at producere billeder. Mine farver, min palet passer perfekt til vinterens våde og tunge udtryk. Og jeg holder jo meget af de gyldne jordfarver. Når jeg maler, er det et personligt anliggende, og jeg er meget ydmyg omkring selve processen. Jeg ved, at noget betydningsfuldt er på spil hver gang. Og det betydningsfulde, det ligger jo i, at jeg bevæger mig i et ukendt område, et ukendt land, hvor intet i realiteten kan forudsiges. Og det skal det heller ikke. Det dufter til en flig af essensen af selve livshandlingen. Jeg er, og jeg skaber. Man taler ofte om, at ånden kommer til en, eller ånden kommer over en, og man bliver pludselig i stand til at præstere og producere. Og her er man jo i kontakt med kræfter, som ligger langt uden for den gængse fysiske berøringsflade. Og det er i sig selv spændende og fascinerende. Helt konkret handler det jo i realiteten bare om at være tillidsfuld og inviterende, så processen får de allerbedste vilkår. Jeg tilfører noget, og jeg får noget igen. Og billedet, det er jo først færdigt, når det ligesom er blevet sig selv. Jeg har jo blot været til stede og været værktøjet og mediet. Og det er jeg meget bevidst om.